Den er jo højst sandsynligt den, de arbejder videre med. Nå, men nu er der blevet grønt flag, og værsgo. Ja, som jeg nævnte før, så kigger vi ind i et mixhold her, som er rigtig dygtig. De starter med en fuld kraft Barani som holdomgang. Det er en rigtig, rigtig flot holdomgang med en starttal som er helskru, som man kan se her. Skælben, kraftspring og så en høj Barani. Og det gør de rigtig godt. Her har vi Lina, som er vendt lidt tilbage. Og vi har Morten her. Og slutter af med Natasha, som prøver at se, hvor langt op på banen hun sætter af. Rigtig, rigtig flot. Lang, fuld kraft Barani. Anden omgang. Starter med en pæn fik strakt. Og en mere. Så kraft hurtigt. Oj. Blev lige lidt væk i luften der. Godt har far. Morten. Dobbelt out. Ja. Så vi også det, at man kan lave dobbeltroterende spring efter sit kraftspring. Men her, der starter vi lige ud med nogle fine flikstrakt her, kan man se. På den replayen her. Og så prøv lige at se hofte, kraft, hurtigt. Og så kommer der en araberflik. Jeg tror, der skulle have været noget lukket fuld, men ja, løber lige lidt væk. Så kommer der sådan en dobbeltstrakt sådan en dobbeltstrakt med helskrue. Og så Morten en hoftekraft. Dobbelt out. Så skulle der gerne komme en ren baglæns omgang nu her, fordi de har lavet en ren forlæns, så de sprang lidt mixed her omgang 2. Så noget araberflik og afsted med nogle skruer og dobbler og så videre. Lad os se, hvad de har til os i posen. Så er en helskrue. Dobbelt back. Dobbelt back mere. Ja. Dobbelt strakt. Og en dobbelt strakt. Ja, tak. Flotte spring. Og så så har vi simpelthen allerede været de 5 hold igennem, og vi er så tilbage til Ollerups Danmarksseriehold, som skal springe top til Geo. Værsgo.
Ja, så kom vi i mål med TGO's rytmeserie. Og som jeg lige nævnte kort før, jamen, så er det jo sådan en serie, den skal jo have en vis længde. Og nu mangler vi bare TGO på trompet. Værsgo, nyd dem, jeg ved, de er vilde. Og lige se her, nu snakker vi altså strakt full half som holdomgang. Og lige se, øj, flot. Sådan der. Nydelig omgang. Nok den omgang med højst sværhed i trompetten, vi ser i dag. Det er altså dobbelt straks salto med halvanden skrue, hvor man laver en hel skrue i den første salto. Og så den anden på at se Lina her, hvordan der bare bliver trykket til, og hvor højt hun springer. Ui. Perfekt landing. Også rigtig god højde her, og lander også fint ind i feltet. Det er lige lidt lang her. Og så kommer Morten, som bare er sikkerheden selv. Hun plejer i hvert fald at være stabiliteten på det her hold. Har været med rigtig mange år, og lavet rigtig mange konkurrencer. Jamen, værsgo til anden omgang. Flot hofte-out. Stræk-out. Randy. Slip out. Sådan der. Fine spring. Her havde vi altså også nogle piger. 2 styk. Andrea, tror jeg, hun hedder, og Natasha, som laver dobbelt salto med 2,5 skrue. Flot strakt out her. Her kommer der også en dobbelt strakt med 2,5 skrue. Lidt sketchy med benene der i landingen. Der, flot. Og så lige den sidste trippel. Lukket af. Rigtig god højde. Dusch. Sådan der. Så mangler vi bare lige 6 spring for mixkonkurrencen for den vestlige del af Danmark. Orlov lukker og slukker på Pegasus. Lad os få gjort det færdigt. Overslag strakt out. Ups. Ja. Den sidste, vi lige ser her fra Morten, det er det, man kalder for en overslag. Randy.